Hej, mit navn er Jakob Andersen. I kan også få lov til at kalde mig Miku.dk, eller endnu bedre, så kan I kalde mig Hr. RGB. Ja tak. Vi ved, at lys er vigtigt for at være glad i hverdagen, og vi ved, i forhold til gaming, så er RGB lige med flere FPS og flere kills in-game. Derfor så praktiserer jeg 110% RGB inde på mit kontor for at være sikker på, at jeg får flere kills og flere FPS. I denne her video, der vil jeg unbox og teste noget RGB-lys for at se, om det kan hamle op med noget af det, jeg har i dag. Og vi snakker ikke hverken sko eller jakker. Vi snakker rigtig RGB. Okay. Bas ned. Vi får slukket noget af alt det her sindssyge lys, og så får vi testet noget RGB. Vi unboxer, og vi tester. Ja tak. Så blev det basset ned, hva'? Vi skal unboxe Mikurite lys. Det er en 2-pack. De måler 30 cm i højden. Og der står herinde, det er noget Flow LED RGB Light. Så jeg forventer det der Dream Color RGB IC, som man også kalder det. Og okay. Der er en bar, og der er jo faktisk en stand med ved siden af, hvis man kan få den hævet op her. Okay, 2 sekunder. Okay, det er fordi den skal nedenom. Det er nedenoms. Prøv det her. Så hvis man vil, det synes jeg er lidt sejt, så kunne man også sætte dem bag sin skærm og lyse op på væggen. Fordi at den ikke er præmonteret. Er I klar? Vi prøver lige at sætte dem op i standen her. Nej, vi prøver sgu lige først at se, hvor meget ledning har vi på. Fordi hvis man nu vil have dem stående på skrivebordet, så er det også meget rart, at de kan flyttes lidt fra hinanden. Så de kan stå i hver sit hjørne. Der er noget dobbeltklæber på den her, så du kan klippe den fast på bordet. Så er der 3 knapper. Så lige finde ud af, hvad det kan. Okay, du kan have et meget langt bord. Lad os prøve det af. Vi sætter dem lige op her. Og så tager vi denne her powerbank, som vi leger af computeren lige nu, fordi du sætter dem bare til din computer. Du kan også tage en iPhone charger eller et eller andet og smide den til, men du kan bare sætte den til computeren, og så skulle det gerne virke. Ja, det er standard. Kommer der lidt hvidfarvet lys. Skal vi lige prøve at slukke det her lys? Sådan der. Fedt, så kan jeg ikke se knappen. Hvad kan den der? Oh yeah. Der kom noget RGB. Og det er forskellige farver, den kører igennem. Varm hvid, kold hvid. Hvad kan den knap hernede? Okay. Miku. Okay. Der er flere forskellige modes, hvor du kan få den til, når du taler. We love RGB. Det er ret sejt, hvis du har det her, så kan du få det til at være sådan rimelig crazy, hvis det er, at du bare skriger op, når der du bliver skudt, eller altså in-game, ikke? Der kommer en og jagter mig! Olli, grib! Så kunne man jo godt have sådan noget her sat bag sine skærme, ikke? Det er svært at se på kameraet. Vi prøver lige her. RGB! Olli! 1, 2, 3. Ja, man kunne godt forestille sig det, ikke? Nu sad jeg lige og legede lidt her. Jeg sad lige og kiggede den her. Syge er det vel ikke. Brugsforvirring. Og så der var en QR-kode i den, så prøvede jeg at scanne den, så kom der en app frem, der hedder ULamp. Den gik jeg ind i, og så prøvede jeg bare at trykke søg, og så poppede dem her op. Prøver vi lige at trykke add
Fordi så finish adding. Så kan man sætte, hvorfor en rum man vil have dem i. Og her der står det faktisk, det er nok svært at se på ved siden af et fjernsyn. Prøv at skrue lidt ned for lyset her på, så er det nok nemmere at se. Der kan man se dem ved siden af et fjernsyn. Du kan faktisk også sætte dem til USB på dit fjernsyn, og så trække dem derfra. For jeg kunne se inde i den her, at de trækker 1 ampere med en 5 volt. Og det er jo altså mindre end din telefon, den kan oplade. Altså. Og her der er der nogle forskellige scener, som jeg kan sætte på. Festival. Det her det er Christmas. Så hvis jeg nu gerne vil have den grønne. Se. Okay, den har også en skriggrøn her. Og jeg synes, det er tit måden, du kan se kvaliteten på RGB. Det er altså, kan de vise en rigtig grøn. Og den har altså, nu kommer jeg for langt væk. Den har mange nuancer af grøn. Der er også noget timing herinde. Du kan sætte den til, hvornår den må tænde og slukke. Det er også app-styret. Okay, vigtig detalje, hva'? Det er godkendt.